Himlen er næsten blå, og FC Skanderborgs fodboldbaner i Vrold er klar til at blive indtaget af børn i alderen 5-9 år. Nu er det tid til at skyde fodboldsæsonen i gang. Jeg hedder Jesper Støvring, og jeg er børne- og ungdomskonsulent i FC Skanderborg. I dag åbner den nye udendørssæson, så det er simpelthen første gang i 2015, at vores børn kan spille udendørs fodbold. Så var udesæsonen jo helt indtil slutningen af september for de alleryngste, og indtil oktober og november måned for de lidt ældre. Og så er der jo faktisk også nogen, der træner hele året igennem udendørs. Ja. Jeg er her i dag, fordi at min dreng er til fodbold for første gang udesæson. Så har jeg 3 andre drenge med os. Erik og Wilhelm og Victor. Jeg har ikke selv gået til fodbold. Jeg har altid været sådan en ego-sports ting. Så derfor tænkte jeg, at mine børn måske skulle være mere socialt sportsmæssigt, end jeg selv var. Og end jeg selv er. Børnene de går til fodbold 1 gang om ugen. Hver tirsdag 10. Fra 17 til 18.